Jeg er ikke historieprofessor, så hvis der er nogen, der er kommet for at høre sjove anekdoter fra 1700- og 1800-tallet, så er de gået forkert. Beklager, det kan godt forstå sådan lidt af indbydelsen. Men jeg vil fortælle jer lidt om altså både bygningerne og den transformation, den nye brug af bygningerne, som der nu finder sted efter, at flåden er dampet af, og at kulturinstitutioner først og fremmest har taget over. Vi skal rundt og kigge, og jeg har fået adgang nogle steder. Det er sådan, at det er nogle meget, meget, meget fine bygninger, vi har overtaget. Og hvis man kigger, de ligger også meget fine. Hvis man kigger sådan historisk på det, så var det jo sådan i gamle dage, at der gik København ned til vandet, ned til stranden, ned til Amager, til gamle strand og hvad det nu hedder. Og der var et stykke vej over, over vandet til Amager. Og så lavede man Christianshavn og forbandt med broerne. I har nok lagt mærke til, hvis I kigger på København, så er det underligt, at de broer, der forbinder Amager-siden og Sjælland-siden, de ligger langt fanden i vold over mod, det må være, mod vest. Hvis man siger, at man set fra jer har hovedstaden her, og så har man en kile, en såkaldt blå kile igennem byen, som er havneløbet, og som egentlig burde være bundet sammen med broer og broer, og broer ligesom i London og Paris og andre steder. Men fordi flåden har siddet på det i 300 år, så har det ikke eksisteret. Det er ikke længere end 20 år siden, at jeg hørte landskabsprofessor Svending Var Andersen tale om København ned til stranden, i stedet for København rundt om havneløbet. Og den nye kan man sige, den nye opfattelse af byens konstruktion eller byens beskaffenhed er, at man skal se den her havn som den her grøn blå kile som havneløbet er, som et eventyrligt nyt element for rekreation og kultur og alt muligt virksomhed, som ikke har været til stede før, fordi på den ene side var det hemmeligt område, der var slet ikke tegnet ind. Det var et militært område. Længere ind i havnen, der var det industri, som ingen attraktion havde som for almindelige borgere. Jeg kan selv huske det fra min opvækst på Islands Brygge, hvordan de kæmpe store skibe lagde til nede ved havnen og kom fra fjerne sydamerikanske lande med sojakager, og jeg ved ikke hvad. Alt det er jo væk nu, og derfor er der det her fantastisk nye element, som vi kan kalde byens nye rekreative mulighed, den blå kile gennem. Og hvis man kigger nu skal jeg ikke, fordi vi skal studere det her, men nu fik jeg lige et kort, hvor man kan se lidt af det her, altså at det er fra 1840'erne, hvor man kan se havneløbet her, og så bliver det langsomt erobret, det bliver fyldt op, det er jo flade strandenge og strand og brakvand ned til Amager og Christianshavn, og så fylder man langsomt op på holmene og gør dem brugbare, og så flytter flåden, den flytter i løbet af det der, jeg tror det er sidst i 1600-tallet, fordi det er meget, meget tæt i København, og det er meget betænkeligt at have flåden liggende over på Bremerholm og over på Gammelholm med krudt og kugler og midt i byen og så videre. Det skulle så, det skulle der så laves om på. Og det blev der, så kom der sådan en proces, som jeg ikke har studeret historisk, men som var op til sidst i 1800-tallet, hvor dens faciliteter langsomt flytter fra den ene side af havnen til den anden. Nu skal jeg lige afbryde den her. Undskyld. Så bliver der så bebygget, og der bliver flåden bygger alle sine ting, og det gør de også her, og det er sådan en introvert, lukket verden, hvor man er selvforsynende med alt, og derfor er der alle mulige ting. Man laver det hele selv, og lige til det ikke kan holde længere. Det er jo i min levetid, at det der når sit maksimum. Vi bygger fantastiske skibe, og pludselig er det hele
smuldrer, så er der ikke behov for det mere, så lukker alt ned. Og det, som det sker over hele verden nu senest med Lindøværftet og så videre, en fantastisk vidende industri bukker under og flytter, fordi det ikke længere er rentabelt. Og så opstår så det her, den her mulighed, at hvad fanden skal man stille op med stedet her? Det har nok også noget at gøre med, at der var et eller andet flådens udflytning. Den skulle bruge nogle penge, og den kunne man få i et andet ministerie og flytte de kunstneriske uddannelser ud her. Jep, så tog man dem, og så gik man i gang med en ny proces, der hed, nu skal vi have Kulturministeriets kunstneriske uddannelser ud til Holmen. En ting, jeg var meget ked af der i midt i 90'erne, havde mulighed for at forsøge at påvirke ministeren til at afholde sig fra den idiotiske tanke, for vi havde jo et slot inde på Charlottenborg, det har vi så byttet væk nu med et lagerhus, altså for sejlredskaber og sådan noget. Altså, dengang var der sådan delte meninger om det, men jeg vil nu sige, når vi nu er her, og nu kan vi jo ikke lave det om, så er det jo nogle fantastiske lokaler med højt til loftet, kan man roligt sige, fordi det skulle de der håndværkere og den virksomhed, den skulle bruge det, som jo ikke næsten ingen andre har mulighed for at bestille et rum til nogle bøger med 10 meter til loftet eller sådan, og masser af dagslys. Sådan er meget de fleste af vores rum, og jeg vil vise jer nogle af dem, når vi går en rundtur, og så vil jeg også vise jer nogle af de ting, en af de ting, som ikke er sat i stand, og som skal sættes i stand, og et, som er sat fuldstændig super i stand, nemlig masteskuerne, som vi skal derover se, som Frank Marley og Landi, to yngre middelalderne af de efterhånden unge arkitekter, har sat i stand og fået virkelig ros for. Det skal vi ind og se. Der får vi en lille drink, har jeg fået at vide af dem, der bor der. Der skal vi jo være klokken halv. Man må gerne stille nogle spørgsmål til det historiske, men jeg kan som sagt nok ikke svare på dem. Men det er ikke sådan ligesom den. Jeg er almindelig bygningskunst arkitekt, og jeg har en studieafdeling, som sidder lige over der. Der skal vi også over, og vi har linket nogle studerende fast, som de sidder og ser ud som om de arbejder, som vi kan få lov at hilse på. Jeg har lokket dem med en gratis middag, så de er her i aften. Vi skal også rundt til teaterskole og konservatorer, rytmisk konservatorier, lige stik hovedet ind. Vi er lidt for tidligt på den, men hvis det ser fristende ud, så kan I jo lægge vejen der forbi senere hen. Jeg vil bare vise jer salene. Og vi skal rundt på et par steder her. Nu er vi jo her, og vi har benyttet lejligheden til at se det her fantastiske biblioteksrum, vi har, og hvor mange studerende søger over for at opnå fred og ro i det daglige, at sidde og studere, når der er folk støjende på studieafdelingerne, eller hvor det nu er. Altså, vi har overtaget alle de der bygninger. Vi har en fantastisk kantine, og som øver sig i at lave god mad. Og så har vi hele den lange smedje, som er ankersmedje og maskinsmedje. Og så har vi et kedelhus, som vi overtager nu. Kedelsmedjen, som har lavet kedler til kulfyrede skibe, tror jeg, her de sidste 100 år eller sådan noget. Og mange, mange ting. Nogle ting er forsvundet, revet ned og erklæret urolige til den ændrede brug, af, som det nu finder sted. Men langt det meste er der. Så er der implementeret nogle, på nogle af friarealerne, så er der lavet nogle boligbebyggelser, som i almindelig omdømme, man ikke er sluppet så vanvittigt heldigt fra. Arkitektonisk set, det er nogle dejlige boliger, det tror jeg bestemt, men det pynter ikke rigtigt i landskabet. Det første, jeg vil vise jer, det var sådan set, hvis vi går over gaden og går ind i caféen, så kan I også se, hvor I kan købe en menu, når vi er færdige, til 50 kroner. Så kan jeg forstå, hvordan man får lasagne. Hvis man går ned på filmskolen, så kan man få chicken con carne eller sådan et eller andet. Det er meget godt. Nu går vi rundt, så går vi først over og ser på min studieafdeling. Min studieafdeling, den hedder afdeling 5, og vi handler om bosætning, rum og arkitektur og bygningskultur. Og der er I velkommen. I skal bare se rummet, hvordan de studerende sidder i vores gamle tidligere festsal. Der sidder vi midlertidigt et semester,
fordi vi skal flytte ned i vandflyverhangaren, som ligger længere ude, og den er ikke færdig til os endnu. Så nu har I mulighed for lige at se, hvordan sådan en stor tegnesal ser ud. Vores afdeling er en af de største afdelinger, og vi har 130-140 studerende, aktive studerende. De er der jo ikke alle sammen, men der er lidt flere, end jeg havde regnet med, så det ser ikke helt ubeboet ud. Så hvis vi nu starter med at gå derop, og så tager vi vores rundtur, og vi skal den vej, det hedder sydpå mod Havnebod. Hvis nogen skulle blive væk, så går vi ned til Philip de Langes Allé og kigger på bagsiden af Operaen, og så kan vi mødes der.